Sådan. Så nu begynder den allerede at arbejde med overlænden lige fra starten af. Og I kan se, nu er hovedet kommet længere ned. Ikke også? Ja. Se, hvis du så lige lægger mærke til noget, hver eneste gang du drejer i enderne her, så kommer hovedet lidt op. Hvad glemmer rytteren nu? Jeg tror, rytteren glemmer en hofte, der skal ned, når man drejer sin hest. Så det prøver vi næste gang, så ser vi, om den bliver nede. Så sænker du hoften nu. Den er i hvert fald ikke løftet den højre. Ja, og hoften. Hvis man sætter rigtigt i hjørnerne, så går de faktisk længere ned i hjørnerne. Og grunden til, at de går længere ned i hjørnerne, det er, at de samler vægten og arbejdskraften på indvendig side, og bliver mere løs på udvendig side. Og så opdager de, at det pludselig er mere fred i hele kropsmuskulaturen, og så begynder de at slappe mere af. Men ved at hun glemmer at sænke hoften, så løfter han hovedet ned i hjørnerne, i stedet for at tabe balancen. Og når man taber balancen, så skal den have en vægtklods op i luften for at holde balancen. Nu skal jeg nok lade med at stå her med mine hænder. Vi prøver lige at stille og starte hesten der, hvor den er nu her, og med den tøjletag, du har nu, hvis du har lyst til det. Ja, det er lige meget, hvor den tager. Og så tænkte vi, at det bare var mig. Og jeg var bange. Det troede vi ikke, det skulle være mere ja, det er sådan lidt passer. Og så tager du mere og mere fat i tøjlen, indtil den til sidst går i stå. Lige i det, den går i stå, sætter du den fremad igen med det, du har i tøjlen. Rigtig. Behold det, du har i tøjlen, rundt hænderne, så du stadigvæk har modstand på tøjlen. Godt. Godt. Hvis nu den bliver urolig, fortæl. Læg mærke til, hvordan dine hænder vender. Hvis ikke tommelfingrene er øverst, og hvis ikke din håndlæg er bøjet en lille smule indad, og dine overarme er afslappet, så er den slår med hovedet og bliver urolig, fortæl. Pas på, at du ikke sætter og trækker nedad mod dit lår, men du skal trække opad mod brystbenen. Det vil sige, at du skal have dine hænder lidt højere op. Der ja, og så slap af i overarmene. Jeg ser, den bliver mere rolig på hovedet nu her. Ikke også? Og det er fordi, vi sætter og trækker lidt nedad. Når vi sætter og trækker lidt nedad, så sætter benet og rutscher op og ned på laderne, og så er det hesten, den bliver urolig. Den siger, det er irriterende, det er irriterende. Hvor har jeg mest fred? Til sidst, der går de hovedet op med hovedet, og så går det højt med hovedet, for så ligger den på kindhænderne, og så er der fred. Ikke? Lavere hænder giver høje hoveder. Fordi hvad det her bedet ligger løst, eller og rutscher på bedet. Yes. Og så lige så stille, slap fuldstændig af, pust ud, synk ned, stans hesten på udvendig tøjle, hvis du drejer, og få begge tøjler med små anholdninger, hvis du drejer lige ud. Det der, det kalder jeg saksosband overgang af en ung hest. Der var ikke en eneste muskel, der gik imod der. Super godt. Vi skal også over på en anden måde, det er lidt helt glemt her væk. Jeg er i hvert fald slemt til at glemme. Du må gerne komme herhen og stå. Så kan jeg bag slå med pind. Ja. Så stiller dig helt ned i hjørnet, men så står du ikke i vejen. Så er det også. Hvilket? Ja, selvfølgelig filmer der. Det går da skide godt. Yes. Vi prøver lige at stille og samle hesten fuldstændig nu her i skridt. Det vil sige, at vi skal have den til at gå halvt så hurtigt fremad, men takten i benene skal være den samme. Nå, siger man så. Hvordan kan vi få den til at gå halvt så hurtigt fremad, og takten er den samme? Hvis du lige holder her, så skal jeg vise dig med mine skæve ben her, hvordan det foregår. Så når en hest den går i fri skridt, så løfter den ben, ret hen over jorden og sætter den ned. Det tager en tid, hvor det siger tik-tak, tik-tak, tik-tak. Når vi tæller skridt, og når vi tæller takt, er det ikke alle 4 ben, så er det kun forben, man tæller dem på. Det vil sige, at når vi nu skal have den til at gå
halvt så hurtigt fremad, men den skal beholde den samme tik-tak, tik-tak. Så skal vi have hesten samlet sådan, at bevægelsen er lige langt i luften, men strækningen, den flytter benen, er den halve. Det vil sige, at vi skal have den samme bevægelse lavet herop og herned. Så tiden er den samme. Så tager den halvt så lange skridt. I stedet for det lange skridt, så tager den et kort skridt. Det vil sige, at benene er lige lang tid i luften.